AutoWash er en serie af intelligente programmer, beregnet til indvendig vask af sprøjten. Programmerne er BoomFlush, FastFlush og MultiRinse. Ved at anvende AutoWash spares en masse tid, og alle ventilerne betjenes automatisk. Dette giver sprøjteføreren mulighed for at udføre andre arbejdsopgaver imens. FastFlush-programmet vasker sprøjten på kun 2,5 minutter. Vaskeprocessen foregår i marken, hvilket forhindrer restmængden i at blive vasket ud på gårdspladsen. Sprøjteføreren bliver i traktorkabinen og undgår herved at komme i kontakt med udstyret og den behandlede afgrøde.